har været kosmetolog i 23 år og er vant til, at folk kommer ind med meget specifikke problemer, de gerne vil have løst. Og det klarer vi op på første sal. Vi har her på Kriminal Krems Hudplejeklinik erfaret, at der er ca. 40% af vores kunder, der faktisk ikke bruger øjencreme. Det er faktisk en skam, når man ikke bruger øjencreme, fordi at det afspiller sig meget, om man bruger øjencreme eller ej, fordi vi i perioder jo tit kan være meget mørke omkring vores øjne. Huden kan være meget træt, tit så kan vi have hævelser. Og mange gange så er det fordi, vi er for stressede eller for sovet for lidt, for drukket for lidt væske. Så det vi i hvert fald vil anbefale, det er, at man både morgen og aften i en periode kan man gøre det på 6 ugers tid for at se før- og efterresultat på at bruge en øjencreme. Vi har i vores egen serie for Kriminal Creme en super god øjencreme, hvor der både er K-vitamin i, der er arnika i og der er NCAC i. Det vil sige, at man har hele pakken i en øjencreme. Mange leverandører laver specifikke øjencremer, hvor der kun er til decideret 1 eller 2 behov i en øjencreme. Men her får du altså hele pakken i et. Nu vil jeg prøve at putte lidt øjencreme på med Linda her med lille søde model. Man tager simpelthen lige, hvad der kan ligge på hovedet af en vatpind her. Og så i gamle dage, der dubbede man meget omkring øjnene, men de er jo så aktive i dag, at man faktisk bare lige smører det på langs øjebenet rundt her. Melinda her er egentlig okay mørk omkring øjnene, og det er den fantastisk til, fordi K-vitamin simpelthen går ind og forstærker kapillærerne. Og det er tit, når ens kapillærer ligger yderligere omkring. Lige under overhuden her man kan se de mørke skygger rigtig kraftigt. Og så er der så også NCAC'en i, som du ikke har så meget behov for, Melinda, men så optager du selvfølgelig bare ikke det til nogen effekt, men det gør ikke noget. Grunden til, at vi faktisk startede med at lave Kriminal Krems egen hudplejeserie, det var fordi, at for cirka 8 år siden, der var der ret mange kunder, der begyndte at gå op i parabener i produkter. Vi kunne ikke stå og sætte dem alle sammen på gaden, fordi vi ikke havde noget uden parabener. Og så udviklede vi sammen med Dr. Collins vores egen hudplejeserie. Kun naturlige duftstoffer i, ingen parabener i selvfølgelig. Hovedsageligt naturlige ingredienser. Det vi meget går op i med vores egen serie, det er faktisk virkningen på produkterne. Det er ikke så meget, hvordan det ser ud. Så vores produkter går generelt ind for at løse et specifikt behov. Og det kan jo være lige fra hårvækst til mørk rand under øjnene. Jeg fandt faktisk først ud af rigtig i sommer, hvor effektiv øjencremen egentlig er, fordi jeg havde en kunde på vores klinik oppe i Hørsholm, en udlandsk dame, som var meget, meget mørk omkring øjnene. Og hun fik lavet en drænagebehandling omkring øjnene og købte derefter øjencremen med hjem. Og efter 6 ugers tid, der kom hun ind på klinikken igen. Alle hun kendte havde næsten spurgt, hvad der var sket omkring hendes øjne, og alt det der træthed og mørke gust, det var simpelthen gået væk. Det var over halveret, vil jeg sige. Så siden jeg har haft den oplevelse, der har jeg altid lyst til at vise øjencremen, når jeg ser nogen, der døjer med meget mørk rand omkring øjnene. Efter man så har fået løst sit problem, så vil jeg sige, så bliver man dybt afhængig af den der dejlige arnika-duft. Og det er jo både beroligende og også går ind og frisker op og lever op for ens sanser. Så lad være med at gå glip af den her, den er fantastisk. Det er godt, god fornøjelse.